Har vi noget spændende at sige om kirken? Det er en flot kirke. Prøv at filme helt oppe i toppen. Ej! Høj kirke. Og en masse små fine blomsterboder. Så lidt i blomster. Der kommer en politibil. Der kommer en politibil. Så ser de ud her i Polen. Og så går vi lidt videre. Og der er nogle flere blomster. Og se de flotte bygninger med flotte udskær. Ja, og på lige se lygtepælene skal vi lige se. Lygtepæl. Går lige hen til en lygtepæl. Ja. Så skal vi have sådan en blå båd der med os. En blå båd. Nå ja, de der brød der. Jeg stadigvæk ikke kan smage. Og lygtepæl, det er en flot lygtepæl med et flot hus bagved. Kan vi filme det? Han var ved at køre ind i os. Igen. Det er åbenbart meget fræk her i Polen. I Polakland. Og vi er ikke de eneste, der filmer. Og se, der har vi vores turistvogne. Og der er den blå båd med brød, som vi ikke har smagt endnu. Og vores turistvogne. Og der er en mere derovre, de der blå nu. Og der er en til blå der. Og så kan vi gå ned ad den her gade, ikke? Den ser pæn ud. Ja. Se, de kan godt lide kebab. Ja, der må de mange af. Og zebra, den har vi også set nogle steder, den der zebra-ting. Ja. Og de sidder også og spiller musik, det er meget hyggeligt. Ja. Mega hyggeligt. Og der er nogen, vi kender der. Vi er i gang med at filme byens liv og sådan, ved. Ja, hey, kan vi ikke interviewe jer? Nej. Jo, det er vi altså nødt til. Hvordan, altså, Hvordan synes I, at det er her i Polen? Ja. Nej, her, hvordan synes I, det er? Hun kan ikke snakke hende derovre. Hvordan synes I, det er at være i Polen, her i Krakow? Der står en tigger. Det er en mærkelig... Det er en mærkelig by. Der er på lige fint, der står en tigger. Det er en mærkelig by i hvert fald. Der sker mange mærkelige regler. Og de kan slet ikke køre. Okay, prøv lige at kigge her. De kan ikke køre bil. De kan ikke køre bil. De kan ikke køre bil. Nej. Det tror de i hvert fald, de kan. Det kan de ikke. De har ikke set på, når de kører. Og taxachaufføren kører uden hænder. Det prøvede jeg i går. Og de sover også, når man prøver at køre med dem. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er altså ikke rart. Har I spist nogle gode steder? McDonald's. Ja, jeg har været på McDonald's. Det er tømmermændsmad jo. Men hvad hedder det? Hvor har I ellers spist henne? Men på Yummy. Yummy. Det var fandme godt. Hvad får man da? Hvad er rigtig polsk mad? Altså ifølge jer? Det ved jeg ikke. Jeg synes, vi har et pomfritter hele ugen. Så det er pisse træt. Man ikke få anden pomfritter hernede, eller kebab. Ja, det er rigtigt. Vi har lige snakket om kebab. Det kunne de helt vildt godt lide. Jeg skal lige have ham her med bagved. Og kylling tror jeg også, de er ret gode til. Ja, men fra Møllerberg er deres kylling. Nej, stop. Og snitsler. Snitsler. Ja, den der. Kæmpe Okay, har vi nogle bedre spørgsmål? Jeg har ikke nogen spørgsmål. Jo, Jeg tror ikke, jeg har nogen spørgsmål. Jeg er særlig kvalificeret, nej. Jeg skal Altså, hvad synes I aldersgruppen af mennesker her på gaden er? Nu er folk jo nok på universiteter i skole og sådan noget, men det er jo nok... Hvor du skal snakke herovre. Gennemsnitligt. Ja, der er alligevel ret mange... Gennemsnitsalder på omkring 22 eller sådan noget. Altså, synes I folk, de er sådan venlige i sind og sådan noget? De skal lære at snakke engelsk. Det er faktisk pænt træt, så der er ikke ret mange, der kan snakke engelsk. Hvordan har du det, Christine? Kan du sige Katrine? Okay, hvordan har du det, Christine? Hvordan har du det, Katrine? Hvad kan du godt sige? Okay. Og har vi mere herfra? Nej, det var alt fra Katja og Christine / Katrine. Det var 2 gange samme betydning. Men ja, farvel. Moin. Vi filmer bare videre. Live fra Krakow. Live fra Krakow. Og der er en due. Der er en due. Dem har vi nemlig ikke filmet ret mange af. Nej. Dem er der ikke ret mange af i Krakow. Nej. Nå, vi skal ud og finde noget vand. Tak for hjælpen til Øster. Farvel. Farvel.
Så, Jeg synes, det er fedt, filmer der vi. kommer tigger ind i billedet. Ja, Det var synd, der var zoomet så meget ind, så vi kunne næsten ikke se. der var ikke zoomet ind overhovedet. Ja. Nå. Har vi noget spændende at sige? Der sidder en tegner. Der sidder en, der sidder og tegner her. Der sidder en hjemløs der. Jeg tror ikke, han er hjemløs. Så... Der sidder der med sådan en halv fodbold til at tigge med. Der bliver bare filmer dem. De kan alligevel ikke gøre noget. Ja. Man kommer og se, hvis man lægger mærke til det, så er størstedelen af befolkningen her unge mennesker med slutty tøj på. Ja. Og slutty, det betyder, det ved de godt, hvad det betyder. Nej, det er deres penge jo. Ja, det er deres penge, ja. Ja, det er Slutty. ikke, ja, det er ikke den anden slags. Nej, se, den er noget, jeg lige har reddet der. Ja, det var så Men jeg mig, fik der faktisk lavede den for hendes næste BH på. dig. Det kan de også godt forstå, det der med nasty. Ja. Nasty. Der går bare nasty og slutty i folk. Ja. Og se, står der sådan en bil, altså det er sådan et bevis på, at polakker, de fatter ingenting af at køre bil. De kører ud midt i det hele. Ja. De holder bare ude Og midt på her, gaden. så Fordi lidt blokerer højere, så de. kan du se om bagved, der er mennesker. Ja, mennesker. De prøver at komme forbi, men det går bare ikke rigtigt. Ja. Ja. Der Og holder bilerne på tværs nede. se, altså det går jo slet ikke det her, altså. Og så går vi lige igennem her, ikke? Det går jo slet ikke det der, altså. Og Ej, der kommer nogle flere, vi kender. ja, hey Falkens. Vi er lige i gang med at Ja, filme vi skal med lige ud i deres solen. hjemmeside. Kom her. Ja, Vi har lige filmet Katja og Katrine. Vi skal lige være med. godt. Godt. Må godt stå sådan lige der. Hvor har I været henne lige nu? Ja, hvor har I været henne? I skal bare spørge os. På dameundertøj til ham. Til Ja, mig. Okay. ja. Er det det eneste, I synes, man kan lave her i Polen? Tæt på. Jeg kan selvfølgelig også bare drikke sig fuld. Ja, og så hvad har I brugt de her dage på? Vi har drukket rigtig meget. Tæsket nogle hjemløse. Så har vi kigget på salt Og røget cigaretter? og røget cigaretter. Ja, Ja. Og spist rigtig god mad. Ja, hvad har I spist? Kød. Masser af kød. kød. God kød. Men synes I ikke, at de har meget kebab? Kebab. Ikke hvis Ja. man går på Det restaurant. har de også derhjemme i Danmark. Nå, okay. Okay. Så I synes ikke, det er noget... I synes ikke, de har mere farshus her i forhold til Danmark? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Godt. Hvad har I lavet noget spændende her i dag? Bare kigge efter gaver Har I fået til kvinderne derhjemme. Vi har ikke rigtig fundet noget nu. Jeg har en god idé. Jeg skal købe undertøj og lammeskind. Af lammeskind. Nej, undertøj og... Nej, undertøj og lammeskind. De har billige lammeskind inde i byen. Har de billige lammeskind? Ja. 140 slot i Megapombrullet ned til 120. Olle, hvordan synes du, de polske damer er? Det er pisse dejligt at have liggende eller liggende. Bedre end i Danmark. Hey, du... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, hvordan synes du, deres tøjstil er? Det kan jeg sgu ikke kommentere på. Det er sgu ikke det, jeg kigger mest Det er på. bare så... Det er Hvad bare er det så, du Bukser er i kigger, hvert fald meget stramme. Det er meget fint. hvad er det så, du kigger på, hvis du kigger på deres tøj? biler, man står ned af sengen. Dejligt. Der kigger man normalt efter den kvinde. Deres øjne måske. Åh, det var sødt sagt. Og det mente du bare ikke. I kigger på røve, patter og ben. Hvad kigger du på ved de polske piger? Det hele. Ja, Synes jeg. Deres ben generelt. Nå, ja, stængerne. Benene, de stikker frem. Stængerne, vi ikke... Hvad synes I om tøjstil hernede i Polen? Det er meget blandet. Men der er mange af pigerne, der godt kan finde ud af det, synes jeg. Okay. Det synes I så ikke, eller hvad? Synes I, at der er mange... Synes I, at de er flotte pigerne hernede? Ja, det synes jeg, de er. Jeg synes, de er pænere end hjemme i Danmark.